Hvad så der? Gamescom-fidusen her, og i dag skal vi spille noget Team Sky Wars. Woohoo! Røg ud. Sådan. Yeah, baby. Jeg håber, vi vinder. For det ved hvad. Det var da ok fede ting at starte med. Kan vi tage det der på? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så lad os lige finde der. Boom. Men vi spiller Minecraft version 1,9. Yeah, baby. Yes, baby. Yes, baby. My lady, my lady. My lady, my lady, my lady, my lady, my lady. Som Saki vil sige. My lady. Tell me how, tell me video era. Det var også smart at gøre ret dybt. Nå, den er også god. Du ved, hvad der er i? Vand. Næsten se. Må I fisse af med jer. Smut med dig. Bum. What? Jamen, det gik da også godt. Lad os lige prøve en kamp til. Bare så lad os lige prøve en kamp til. Og så... Hvis alt nu vel, så burde det gå rigtig fint. Jamen, nu kom på holdet. Hvad? Jamen, flot. Så tager vi grøn. Er det Fundok? Fundok! Nå. Så det er jo... Og skubber den ned. Det er da også meget sødt af dig. Jeg skal bare lige have min gode ting her, for det får jeg, hvis man kan sige sådan. Og så 6. Bum. Så skal jeg lige finde. Hvad så? Hvad følger jeg lige med mig, godt? Og det er så godt elsker lidt sådan der. Lige lækker en lille smule. Au. No! Nå. Sidste gang, og så tror jeg, vi stopper. Og denne gang, så lad os bare lige spille lidt. Sidste gang, og så stopper vi, ikke? For synes jeg har brugt hvor lang tid på at record. Spiller bare lidt Sky Wars sidste gang her, og så stopper vi. Så er vi stoppet. Yeah. Så stopper vi. Og så kan jeg også lige få videoen lagt ud. Og det tager jo også lidt tid. Jamen dig. Det var godt nok en dårlig runde, den her. Men jeg fik golden apples. Det er bedre end ingenting.
Det var bedre end ingenting. I wanna bust like... Han der er også smuttet. What? I så det der. Sidste runde, hvor der spiller vi survival games. Vi spiller noget survival games sidste runde, for jeg gider ikke alt det der mere. Hvad finder der nogen i? Den der 7 ud af 24 i. I can see a boy's life, and it goes like... Hvorfor har du en bue? Jeg har ikke nogen ting. Må jeg hoppe? Står på den sådan en. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 16. Panda. Panda, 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 panda. Rrrra. Wow, easy peasy lemon squeezy, man. Hvor kisterne, mand? Jeg har brug for kister, kister. Helt ærligt, men hvor er kisterne? Come on. Det er jo ikke en survival game, hvis der ikke er nogen kister. Lad nu være med lag sådan. Wow. Place of wait. Amen. Amen, hvor det er fint det her sted. Kan vi ikke lige... Jeg bare komme nogen, kan vi sidde her lige? Og lige hyggeligt. Aldrig i livet. Det er det mest kedelige spil ever. Har du nogle kister? Ja, survival games. Der er ikke andre kister, du kan finde deroppe. Jeg kunne nå den der. For langt væk. Ekstra timer klar, så er det fik. Jeg klamrer med det her. Den her dims. I can say the goddamn it coming on the sprayed. No, wow. Hvordan de også tænkte, at man skulle finde den der kiste der. Det er sgu da ikke nogen mening. How? Må man ud af blokke? Det kan man ikke engang. Så er jeg faktisk lige... siger ikke, jeg fanger vel? Nej, vel? Nej. Nej. Så er det fanger her. Så nu er jeg faktisk bare stok her. Jeg håber, de dør. Står bare her. Hvad kommer?
Hvad for en skrald en? Den her server kan jeg i hvert fald ikke anbefale. Minecraft Central. Hvad? That skill though. No! Jamen rip. Rip. Nå, men. Ved I hvad, tak for at I så med. Jeg ved godt, det er en mærkelig video. Jeg har ikke kunne uploade lige nu. Tak fordi I så med. Håber vi ses næste gang. Like, subscribe. Bare vent i morgen på, at der nok kommer en bedre video. Hej hej.